Vi er i gang med et sandsæveprojekt, hvor vi skal lave en belægning, og så har vi et betonprojekt, som skal ligesom, den skal enten være nede i vores belægning, eller være en del af vores belægning. Vores projekt, det skal være delvis chaussésten, og det bliver så det, vi vælger som vores granit. Og så nogle små mosaiksten her, rundt om det, som så bliver vores betonopgave. Det er så et kompas, som vi laver i sort beton, hvor der kommer nogle hvide sten i, så det ligesom får en eller anden speciel kontrast sammen med det sorte der. Og så har vi valgt, at vi vil lave en form for rådhusbelægning, hvor der bliver 40-40 fliser. Ja, vores gruppe har lavet en belægning rundt om til et spejlbassin med en vandrende hele vejen ned, hvor vi sætter en spand med en pumpe i, som så pumper det tilbage i spejlbassinet, så det løber i omkreds. Vores gruppe, vi har lavet også et spejlbassin, hvor man simpelthen kan gå hen over spejlbassinet, hvor vi så valgt har lavet en valg og sætte en bænk i hver side. Vores teori, den har foregået meget med noget belægningsteori, hvor vi har gået efter dansk standard, det er selve 36, som ligesom er det, man primært bruger til al belægning i vej og park og anlæg og sådan noget. Brolæggerne, de er rigtig gode til med natursten og granit og sådan noget, så der kan de lære lidt fra sig, hvad de kan ud til hverdagen, hvor anlægsbetyder, vi er gode til med klark og med fliser og sådan lidt, så sammen med betokkerne. De lærer lidt om, hvad støbeform og har nogle gode fif tricks med, til vi gør. Så på den måde er det godt til at starte ud med, at vi alle sammen hjælper hinanden. Det sjoveste har været, det er nok at få lov til at være lidt kreativ. Komme ud med en idé, hvor man ikke får at vide, at det duer ikke, hvor man bare tænker, det prøver vi, og så ser vi, hvordan det sker med det.